Ja. Er vi i gang? Det er rosiner. Præcis. Og det var måske lidt dumt. De er nede. Okay. Det som jeg meget hurtigt kan se her, nu putter vi en stor klump i, det er at man kan ligesom sige, luftboblerne de binder sig til klumperne, og så er det jo ild, det er jo ilden. Så det, man kan sige, lige nu er rosinernes densitet meget højere end vand, så de stikker til bunds med det samme. Men det der skete, det var at ildboblerne hurtigt bindede sig, så man kan se, den her den fløj lige op til. Den fløj op til overfladen. Ildboblerne binder sig til rosinen, og det giver den mindre densitet. Det skaber et opdrift. Det er fordi, at boblerne er varmt vand i forhold til det andet, som er koldt vand. Og varm luft er jo lidt af en kold, og så giver det op. Ja. Det er det samme med vand og luft. Nu prøver jeg lige at smide en mere ned i her. Det er nok den, der kommer op med det samme. Og der kommer en anden her. Kom den der. Ja. Og tyngdekraften tager jo lettere ting imod, der har en lavere densitet. Hvad er der mere, skal Det var tyngdekraften opdrift med densitet og relateret til vulkaner. Relateret til vulkaner, hvad? Det er samme måde, som når der kommer... Er det ikke lige på samme måde, når du trykker? Nå, man kan sige, at ildboblerne, det er gasserne, som ligesom trykker magmaen op. Og så der sidder faktisk gasser rundt om og så toppen her, det er vulkanen, hvor der så kommer helt ud, og ja. Her ligger Pompeji, der bliver udlagt. Der kan man se, at ilten ligesom binder sig til rosinerne. Og de flyver op og ned.